Netrullerne, det er et lidt unikt paddelhold fra Viborg. Til næste sæson har vi jo skrabet nogle penge ind til, at vi får træner på. These guys are the best. Hvis man bliver kampens spiller på netrullerne, så vinder man gulddilleren som vandrepokal. Der er en, der går og mundhugges lidt. Vi laver flere fejl, end de gør, og sådan er det jo i paddel. Der er jo utrolig mange hold efterhånden, men der er jo også mange hold, der bliver splittet. Vi skal godt være lidt ærlige og sige, at vi har sgu også fået et venskab af det her. Jeg synes, man har et kæmpe ansvar at gøre det til en god oplevelse at være med i Luna Ligaen. I dag der har vi jo inviteret en masse tilskuere op til gratis fadøl. Fordi det er sæsonafslutning i dag. Vi har fået fat i Thyfolden over, de har kommet med sådan en venskabsgave, en hel kasse økologisk øl. Det er fantastisk. Jamen sæsonen den har jo været sådan lidt op- og nedture. Vi har vundet lidt, og vi har tabt også meget. Jeg vil lige starte med at sige, at jeg var ikke med i går. Så holdopstillingen, det er på bane 1. Der er Allan og Per. I gjorde det jo vanvittigt godt i går. Jeg tror bare, man kunne bare skrue på lidt på fejlene, så. Ja, det er rigtigt. Gerne til jeres forvøre. Det er små ting, der sker. Ja. Jeg synes faktisk, det har været en sjov sæson. Vi har haft sat mange gode ting i gang, og vi har egentlig vist, at der har været god energi hele vejen rundt også, både med vores modstandere og vores holdspillere. Så hvis I bare vinder lidt mere generelt, så er I på bane 1. Så er Dennis og Søren på bane 2. Dennis, du skulle bare gøre alt andet, end du gjorde i går. Glas og Kieran, I får bane 3. Altså paddel er vi ikke blevet meget bedre til. Jeg tror, at vi snakkede lidt om, at måske var det en god idé, at vi faktisk indså, at vi skulle have noget træning. Ja, det vil vi starte på nu. Så jeg synes jo, det er fedt at være med i den her verdens største holdturnering, fordi det viser jo bare, at alle kender et eller andet med paddel, og altså, jeg synes i hvert fald her i Viborg, at det jo spredt sig rigtig meget. Jeg tror, vi har 15-17 Luna-hold, så alle spiller jo på et eller andet, og så får man hurtigt et netværk igennem det. Vi skal undgå at lave for mange fejl. Jeg tror, det går. Ja da! Tak! På 5-4 har vi lige kommet foran. De drengene er kommet tilbage fra 4-1, tror jeg. Ja, de spiller godt nu. Sådan. Vi spiller faktisk nogenlunde, vil jeg sige, men vi møder to, der er knivskarpe. Altså. Ja, det er selvfølgelig lidt træls. Vi kom godt tilbage. Vi var bagud 4-0 i anden sæt. Vi var bagud 4-1 i første sæt. Så misser vi den lige til sidst alligevel. Ja, altså, niveauet er klart bedre nu. Altså, vi startede faktisk i Serie 1, hvor der var nogle knap så gode hold. Og så røg vi ned i Serie 3, hvor vi ligger og kæmper i midten nu. Så niveauet er blevet klart bedre. Alle de andres niveau i hvert fald. Nu se, nu er stille hold efter og har fået nogle point her i næste runde. Tak. Godt. Skål. Bane 1, sammen med Allan, Klaas og Per på bane 2, og så Jørgen og Morten bane 3. Ja. Bane 3, det er en sikker sejr. Det er sikkert sejt, det plejer altid at være. Vi var der ikke. Per smadsede et par stykker ud, og så blev den der trøje for tung af sved, ikke? Ja. Du frøs også lidt, fordi det var så koldt. Det har været en god sæson, meget tæt sæson. Virkelig nogle tætte kampe, vi har haft, og lige meget hvor vi har været henne, så har vi både kunne vinde lidt flere og tabe nogle kampe. Nu skal jeg lige have sat min ned, så. Kom. Kom igen, Morten. Kom igen. Ej, den går op i maven. Det er fordi, han... Nej, kom så! Yeah!
Ej! Kom igen! Kom igen! Ja, det er lækkert. Jeg skal bare smage den i gang. Så, den er god. Den er god. Ja da! Sådan! Ind med øl til den. Prøv lige at hamre den der. Var der noget, sådan I gjorde lidt anderledes? Forsøgte at tage den ro. Ja, ro. Vi fandt ud, men så fandt roen igen. Ja, smadrer Jørgen og smadrer Morten, så... Er der lidt Brokeback Mountain over det her? Ja, Det er der 100% Jeg kan godt se, at der bliver kastet sådan lidt kærlighed på hinanden. Kalten allerede inden. Inden bane 3, den vinder vi. Ja. Godt ved, når det er på bånd og det hele. På spillet. Ja, det er fedt. Vi holder en statistik, når de andre fejler, så må vi jo så til. Ja, de er godt nok ringe vores kammerater, men altså, vi må hive dem op. Jamen altså, vi taber 4-2. Vi taber tætte kampe, synes jeg faktisk. Ja. Jeg synes også, det var fedt at høre vores modstandere faktisk egentlig sagde, at vi var det egentlig sværeste hold, vi har mødt i hele sæsonen. Ja, det sagde faktisk. Ja. Altså, vi har de her udfald, hvor vi har i hvert fald 2 kampe, vi skal have gået ned. Ja. Men vi har haft en helt vildt fed sæson. Vi har haft en fed udebanetur. Ja. Vi har haft det sociale med vores hold, men også med dem, vi møder. Ja. Altså det her fis og ballade med, at vi har jakkesæt på og sådan. Vi bliver taget så godt imod. Det er så godt. Man kan jo se bare Thy-holdet nu her, som vi møder. Jamen, de har egentlig lavet en sang kun til os. Ja, Lunaligaen det er bare lidt sjovt. Det er kammeratskab, det er øl efter kampen. Det sociale aspekt, det er fedt. Ja, de fleste er med på det efterhånden, så det er bare mega hyggeligt. Vi ruller den ind. Danmarks bedste, vi spiller med grin. Ingen jagt på det perfekte, kun spiller glæde. Vi anbefaler helt sikkert Lunaligaen, fordi det giver et mega godt fællesskab i forhold til at bare møde op og spille med de samme gutter hele tiden. Man kan få 3. halvleg igen her. Det er altså det er guld værd. Det der omklædningsrum, det har man sgu savnet. Det er faktisk pisse sjovt. Ja. Og der er god stemning og god humør. Fed turnering sammenholdt med modstanderne. Det synes jeg, det er fedt i hvert fald. Ja, det er også noget af det, jeg synes, jeg bider mærke i. Jeg fik jo tilsendt videoer fra modstanderen i dag, da de var på vej herned i bussen. De havde gaver med til os, så de spiller virkelig med på det hele. Det er ikke ligefrem den næste landsholdsspiller, som er på netrullerne. These guys are the best. Det er jo sæsonens sidste afstemning, og en, der har 100% sejrsrate i dag. Morten Flying Superkill. Det er så meget mere, end hvad jeg havde tænkt om det. Fordi altså, Thomas og mig, vi havde bare tænkt, hvem er sjov at spille med, og så kan vi tage ud og få nogle kampe mod nogen, vi ikke kender. Men det er jo stukket helt af. Jeg har hørt noget om, at vi skal have en træner til næste sæson. Det er nok også nødvendigt. Jeg er ret sikker på, at vi bliver sammen. Det kan jeg forestille mig, at der er nogen, der springer fra. Det er for godt til. Vi har lige noget, vi skal snakke om i aften, Kian. Jamen. Men den tager vi til rundbordet. Så er det jo. Det er skide sjovt, og det er jo noget, som... Det er jo ikke bare, fordi vi spiller i dag. Rasmus og mig, vi snakker sammen ret mange gange i løbet af ugen, og vi skal godt være lidt ærlige og sige, at vi har sgu også fået et venskab af det her. Ja. Måske Klaas han vil mig mere, end jeg vil ham, men det er okay. Men det er rigtigt. Vi tager ud og spiser i aften med fri bar. Vi skal ud og hygge med gutter. 6:30, og så vi starter jo allerede fra nu af. Ja, vi starter fra nu af. Ja. Der er 2 stager, vi skal have til. Ja, så kører det. Grunden til, at man skulle så vælge at starte i noget Lunaliga, det er jo for at få et fællesskab og et sammenhold. Det er det, Lunaligaen kan. Man skal stifte efter noget socialt, hvis man skal have noget bæredygtigt i det, og noget vedligeholdsmæssigt i det. Gør det sjovt, og så pludselig får man udvidet sin paddelhorisont ved at komme ud og spille noget mod nogen, man ikke kender, og få nogle udebaneture og prøve nogle andre haller. Men altså, man skal gøre det, fordi det skal nok gå. Ja, det skal nok gå.